Jeg har her en 1980 Ford Mustang Ghia, en Fox Body, og den her er original V8, men vel med den mindste V8, man nogensinde har kunne få en Mustang med. Det er en 4,2 liters V8 eller 255 kubiktommer, om man vil, og med automatgear. Importeret fra Californien, fuldstændig rustfri, men med noget patina. Lakken, den er, hvad jeg tænker, den originale lak, men godt slidt og med noget patina og lidt afskalninger, hister her. Lidt krakeleret. Har original hjul på, 14 tommer med hjulkapsler i EA-look. Og går man tæt på, jeg ved ikke om man kan se det, går man tæt på, kan man se, at det er en gammel lak, der er krakeleret. Men rustfri, fuldstændig. Og der har noget bule i skærmkanten her, som man kan se. Og det er jo en hatchback, sådan en Mustang her. Og ja, krakeleret på bagkrofanger også, og materet på bagklappen. Så lakken er jo, ja, som man må forvente af en original lak, der har, hvad bliver det, 44 år på banen nu. Så og det samme gentager sig herover, krakeleret og lidt skrammer på skærmkanten, men stadig rustfri. Og baglygter er hele og pæne på den, skal jeg måske lige sige. Og dækkene ser fine ud på den. De ser ikke rådne ud, men jeg ved ikke, hvor gamle de er, så nogle 14 tommer dæk, de koster ikke alverden, så man bare skulle skifte dem, hvis det er. Og igen her, lidt skrammer, eller ikke skrammer, krakelering på lakken. Og forrude er helt og pæn på den. Alle ruder er helt og pæne. Pæn frontgitter, pæn lygter. Der er ikke det store at komme efter der. Og hvis vi tager et kig ind i den her, jamen den ser ud som sådan en gør. Det er en Ghia model, og ser ud som sådan en nu gør. Den har, som man kan se her på sædet, når man lige går lidt tæt på. Sæderne ser egentlig meget pæne ud, men stoffet er lidt gammelt og lidt træt på fører- og passagersædet. Pænt bagsæde i den. Og den er med det, jeg kalder trinløst regulerbare sideruder. Den har kørt 69.148 miles, og det skulle altså være de originale miles, og det tror jeg egentlig også er rigtigt, når man kigger på slitage af rat og pedaler og så videre, så jeg tror ikke, den har kørt mere end de 69.148, og den er også enejers. Ja, det er jo sådan en så ud i start 80'erne. Den har heroppe på top, instrumentbrættet ser fint ud lige på nær her, hvor højtaleren den er siddet. Der er den jo revnet og krakeleret, og lidt revnet hen her. Men ellers så ser instrumentbrættet pænt ud, bortset fra det. Og loftindtrækket er pænt og nydeligt. Solskærmen er pæn og nydelig. Alt interiør derudover er sådan set pænt og nydeligt og helt og intakt. Der er ikke det store at komme efter her. Og hvis vi går ud og tager et kig ud i motorrummet her. Jamen som sagt er det efter hvad jeg ved den mindste V8, man nogensinde har kunne få en Mustang. Som sagt 4,2 liter, 255 kubiktommer. Så det er kun den nye Ford T-Bird, som var helt nede på en 3,9 liters V8 fra Ford, som er mindre. Men som sagt, det er altså størrelsen på den. Må jeg se, der sidder stadig typepladen heroppe. Og
og de forskellige markader sidder stadig på den. Den er med aircondition, der er konverteret til R134, men det køler ikke lige nu, så det kan være, at den skal have noget lækagesøgning eller et eller andet. Det kan også bare være, at det skal have et service. Det hele kører med rundt og så videre, men den køler ikke lige nu i hvert fald. Men et ualmindeligt pænt og nydeligt motorrum. Der er ikke det store at komme efter her. Vi kan da lige tage en lille tur op ad vejen i den. Skal lige have sat kameraet op i holderen her. Den springer i gang. Og som sagt med automatgear. Så både omdrejningstæller og speedometer virker selvfølgelig som det skal. Og bremser fint, bremser lige. Der er lidt Hollywood-dæk på, den hviler simpelthen, når man drejer rundt. Men det er jo også der, den kommer fra. Den er jo som sagt fra Californien og fuldstændig rustfri. Som man kan se her, fint olietryk. Tankmåler virker. Hvad det hedder, amperemeter virker. Og nu gik den der lige ud en gang. Den kan godt gå ud, hvis man lige træder for hårdt på speederen på en gang. Den skal sådan lige føles ned, som den skal. Lidt karburatorjustering, det ved jeg ikke, om den skal. Altså, den starter fint og går hvad det hedder, fint i tomgang og så videre og så videre. Men som sagt, hvis man lige træder speederen hurtigt i bund, når man lige sætter i gang, så kan den godt gå ud. Det kan også bare være, at den skal op på lidt højere op i driftstemperatur eller et eller andet. Men ja, vi har den her fine Fox Body Mustang, der står hos os her i Jyderup. Man er velkommen til at komme og se den, eventuelt få en prøvetur. Og den kan købes, som den er her, uden syn- og registreringsafgift. Den kan også leveres nysynet på danske plader. Men skulle man have lyst til at komme og se den, så er man velkommen. Og man kan fange mig på telefonnummer 22 50 38 78. Så tilbage er der bare at sige tak, fordi du kiggede med på videoen.